Hej, Tobias. Morten her. Jeg ved, at du følger med i det, jeg laver, og godt kan lide det, jeg laver. Det er jeg utrolig taknemmelig for. Tusind tak. Og jeg ved, at du går igennem nogle smerter, som du overhovedet ikke har fortjent. Og jeg vil virkelig ønske, at jeg kunne gøre noget ved det. Men der er ikke særlig meget, jeg kan gøre, desværre. Tobias, jeg ved, at du har købt en højkap og en hue. Det er jeg rigtig glad for. Tusind tak for støtten. Og som tak for støtten, så må du få lov til at vælge en til cap eller hue. Du må selv bestemme. Helt valgfri cap eller hue inde på capsforyou.dk. Og så får din mor til at sende adressen til mig, og så får du den. Du skal have en kæmpe respekt for, at du er en fighter og har kæmpet så hårdt. Og jeg ved og tror på, at du kan kæmpe mere endnu. Jeg håber, at du vil blive ved med at følge med i det, jeg laver, fordi det er jeg så utroligt taknemmelig for. Når der en dag vil komme en negativ dag for mig, og jeg ikke rigtig gider at lave en video på grund af en vis årsag, så vil jeg tænke på dig, Tobias, og så vil jeg finde mening i, hvorfor jeg laver videoer. Tak.